bremse så hårdt. Og så gå i 0. Du er yngre end dem, du får mulighed for det flere gange. Så giver du lidt fart igen. Og det er flot. Ja, nu. Har lige øje med bremsen. Så kører du 20 ton. Og så slår du i 0. Og 200 kilo. Man skulle tro, du havde kørt dig i tiden. Er det fint, ikke? Det er jo mange dage. Skal du bremse her? Så skal du holde ved stopstedet, ja. Hvor du føler bremsen ud? Ja, du bremser ganske stille og jævnt ned. Det har jeg. Så bremser du i bund. Stille og roligt. Nej, den vej. Fortsæt i bund. Fortsæt i bund. Og så bare gå helt i bund nu. Og nu er vi så lavt ned i fart, så nu er det fint. Yes. Så tror jeg, hvis vi skal nå jeres bus, så skal vi sætte jer af her, og så stiller jeg der og tager et modgående vogn. Fine. Du skal passe på døren. At du